Juventus kunne gå på vandet sidste sæson, og arkitekten bag de imponerende resultater var Allegri. Hvor meget brænder sædet egentlig under Allegri her et par måneder senere, og hvad skal der ske til januars transfermarked? Og er drømmen om Scudettoen blot en saga? Det er nogle af de spørgsmål, vi svarer på i anden del af vores udsendelse. Velkommen til Juventus Damadekos podcast. Mit navn er Vasif. Så også velkommen til mine to debuttører i aften, som er Jimmy og Paul Bak-Pedersen. Faktisk så har Juventus nu i 6 CA-kampe indkasseret et mål på modstanderens første skud. Så kan man jo selvfølgelig snakke om modstanderne er heldige, og vi er uheldige og alt det her. Men Jimmy, hvad pokker kan man gøre for at rette op på det? Jamen, det er helt utroligt. Men altså, hvis man skal se helt nøgternt på det, altså udover de koncentrationssvigt og personlige fejl, som man altid kan eliminere, så er det altså nogle gange bare svært at dæmme op for ren og skær sort uheld. Jeg ved godt, at det er lidt en vag kommentar, men ikke desto mindre, så nogle gange er man heldig, nogle gange er man uheldig. Hvis stjernerne de lige står rigtigt, og du rammer bolden på den helt rette måde, jamen, så ryger den i mål. Og det er sgu det, jeg synes, vi har været udsat for lidt nogle gange, hvor jo, man kan godt sige, at måske har forsvaret ikke stået helt rigtigt, men vi har godt nok heller ikke været heldige. Der er ikke så meget at sige til det, synes jeg, rent defensivt. Jeg synes, vi står okay defensivt, og holdet forsvarer egentlig godt. Men vi har haft nogle personlige fejl. Jeg synes især, at Chiellini, han har ikke lige været så god endnu. Og det, ja, jeg håber lidt, han kan oppe sit game, for han er sgu ellers en vigtig spiller for os. Og ja, jeg ved ikke, Paul, har du også noget at sige til den? Ja, man kan sige, du har jo sådan set helt ret, at indimellem så må man også bare lige acceptere, at de her marginaler er lidt anderledes, end de måske før har været. Hvis man kan huske tilbage på en af Contes sæsoner, ikke? Jamen, så spiller vi jo en 12-13 kampe uafgjort og vinder rigtig mange 1-0. Og jeg kan i hvert fald huske en hel håndfuld af de kampe, hvor den lige så lidt kunne have gået den anden vej, ikke? Så det skal man også lige huske på, at det trods alt ikke var fryd og gammel alting under Conte, men vi havde nogle andre marginaler, der gjorde, at vi vandt kampen 1-0 eller 2-1 i stedet for at tabe den 1-0 eller 2-1, som det er sket på de kampe i den her sæson, ikke? Jimmy nævnte jo også Chiellini som det svage led i forsvar i den her sæson. Paul, er det ikke på tide, at vi gør brug af Rugani, som jo nærmest slet ikke har spillet i den her sæson? Jo, jeg er faktisk også en af de folk, der rigtig gerne ser, at han begynder at få et skulderklap nu, netop fordi, at Chiellini faktisk har frygtelig mange personlige fejl i sit spil. Og det har han sådan set haft siden sæsonstart. Der er nogle enkelte præstationer, hvor han har været god, men man må også bare sige, at jo flere personlige fejl, som Chiellini laver, ikke, jamen det koster mål næsten hver gang, ikke? Så på et eller andet tidspunkt, så skal man begynde den her indfasning af Rugani, og for mit vedkommende gerne før eller siden. Hvis vi vender blikket mod Champions League, nu har vi talt meget om forsvaret. Her har de jo stået rigtig, rigtig stærkt. Her har vi kun indkasseret 2 mål i 4 kampe, og det er jo faktisk kun Paris Saint-Germain og Real Madrid, som har en bedre statistik her. Ser man også på vores gruppe i Champions League, så ligger vi godt til at gå videre for gruppen. Det var en gruppe, som på forhånd blev kaldt dødens pulje. De 2 første kampe mod City og Sevilla, så spiller vi måske i mine øjne de 2 bedste kampe i sæsonen på hver sin måde. Nu spiller vi så godt nok 2 rigtig dårlige kampe mod Mönchengladbach, men i det mindste så fik vi jo de her 2 point. Paul, har Allegri gjort noget anderledes i den her turnering, siden det går noget bedre her? Og hvad er forskellen egentlig på at spille i Champions League kontra Serie A? Jamen der er jo en helt klar forskel i, at Juventus i Europa nødvendigvis ikke har den dominerende rolle, og slet ikke på udebane. Så eksempelvis et hold som Manchester United har man jo den klare fordel, eller Manchester City hedder det, har man jo den klare fordel, at der kan man stille sig tilbage og egentlig som udgangspunkt nøjes med det ene point, man har med i bagagen fra starten af. Og så basere sit spil på kontrafodbold, som de lykkes rigtig godt med, som Jimmy også nævnte i starten af udsendelsen. Det kan man ikke i Serie A, fordi der er nogle mindre hold, som rigtig gerne vil stille sig tilbage og spille på den måde. Og derfor så forventes det, at Juventus de tager tæten og går frem og dominerer spillet.
Men det der er forskellen på den her sæson og så de forrige sæsoner, det er aftalerne, de er slet ikke på plads. Og det vil sige, når man så kommer frem på banen, så vil man typisk se, at Marquinhos og Khedira, som de to balancespillere, de er, når de begge er på banen, jamen, så er der ingen, der har det her ansvar for at sige, jamen, hvem skaber så den aflevering, der gør spillet farligt, som eksempelvis Pirlo har gjort, eller en offensiv midtbane, som Pereira eller Hernández egentlig skulle gøre. Så spiller man den rundt om boksen, og lykkes det ikke lige at finde en indgang der, så spiller man den tilbage til forsvaret igen og starter forfra. Hvorimod at sker der så det modstanderen får bolden, ikke? Jamen så er man lige pludselig rigtig sårbar på omstillingsspillet igen, fordi de har aftaler om, hvem skal tage tilbageløbet, hvem skal gå ind og smadre ham, der driver bolden frem, sådan at man får bremset det her kontrastød. De er simpelthen ikke på plads grundet det manglende sammenspil, der har været indtil nu i sæsonen. Sidste spørgsmål for at runde Champions League af. Paul, vi har 2 kampe tilbage. En mod Manchester City på hjemmebane, og så Sevilla på udebane. Det kan vel ikke gå galt. Vi er vel videre, er vi ikke? Ja, nu skal man aldrig sige aldrig, slet ikke med de præstationer, man har spillet indtil videre. Men jeg vil sige, det ligger selvfølgelig lige til højre ben, og selvfølgelig skal man gå videre med det udgangspunkt, man har nu. En af de ting, som mange Juve-fans gerne ser, er, at Juventus fyrer Allegri efter en skidt sæson indtil videre. Men man kan jo sige, at mange andre hold i Italien, jamen, de fyrer jo træner til højre og til venstre. Men det er jo ikke noget, som Juventus har for vane for at gøre. Men hvis vi nu antager, at resultaterne fortsætter i samme spor som hidtil, så kan man jo spørge sig selv, om det er den udvej, som Juventus tager. Jimmy, hvad bør Allegris målsætning være for at undgå en fyreseddel sidst på året? Og hvilke kombinationer af resultater og titler er tilstrækkeligt tilfredsstillende for et hold som Juventus med Allegri i spidsen? Jamen altså, som det ser ud nu, så mener jeg, at han skal nå en top 3 i ligaen, og så nå til kvartfinalen i Champions League, så burde han sidde sikkert. Og altså, der er jo ikke nogen grund til at fyre manden, når man er midt i et transitional year. Det har Marotta også været ude og udtale, at det er ikke nu her, man regner med, at de helt store kanoner bliver kørt frem. Det er først til næste sæson, at det rigtig begynder at rykke igen, fordi der er kommet så mange nye spillere. Så altså for mig om at se, så det der skal, hvis det endelig skal gå galt for Allegri, så er det fordi han hvis han af en eller anden årsag fejler i at få spillet til at køre igen, som det har kørt bare som tilnærmelsesvisende sidste år. Og altså, jeg tror nu nok, at det skal komme til at gå, i og med at man ser spillerne, de er ved at være skadesfri igen, og de begynder at finde hinanden. Jeg tror også, Paul, du snakkede også om tidligere hen, at mange af de nye spillere, de mærker presset, og det er jo ikke længe siden, at man ser sådan en som Dybala, der kom ud og udtalte, at han kunne virkelig godt mærke forskellen på at spille i Palermo og i Juve. Han er imod væk vores mest scorende spiller. Men han er stadigvæk ikke en, der kan gå forrest. Og Allegri, han står i en situation, hvor han ikke rigtig selvom han har en af de dyreste spillere, som vi har købt i ikke mange år, så kan han ikke helt bruge ham til sit fulde potentiale endnu, så han står lidt med en svær situation. Jeg tror dog på, at han nok skal holde sit job, og det håber jeg, for jeg synes, han er en god træner. Ja, Marotta var jo også selv ude at udtale, at tredjepladsen er et minimumskrav i denne sæson. Jimmy, i vores podcast for et par måneder siden, der var du ret sikker på, at Juventus i sidste nok skulle vinde Serie A. På det tidspunkt havde vi spillet 3 kampe og kun skrabet et enkelt point sammen. Nu er situationen jo ikke ligefrem bedre efter de første 12 kampe, hvor vi kun har skrabet 18 point sammen og er 9 point for den her førsteplads. Jimmy, hvordan oplever du Juventus chancer for endnu en Scudetto på dette tidspunkt i forløbet her? Altså, jeg tror personligt stadigvæk på mesterskabet. De andre hold, der ligger foran os, de kan efter min mening kun overraske, og jeg tvivler på, at der er nogen af dem, der for alvor kommer til at formå at holde kadencen. Vi skal nok overhælde dem inden om, og formentlig kan vi starte med rivalerne fra Milano nu på lørdag. Altså, det vil være dejligt. Vi ser jo det hold som Fiorentina, som der også... det er næsten helt pinligt, jeg kan ikke huske, men jeg mener stadig, at de ligger helt oppe i toppen. Og når the chips er down, og vi er i slutningen af sæsonen, hvis de stadigvæk ligger deroppe af, så tror jeg, at holdet mangler den rutine, som der skal til for at kunne køre et mesterskab hjem. Roma har jeg været inde på tidligere, det
Det er med al respekt et galehus, hvor de mangler simpelthen den vindermentalitet hele klubben igennem, som gør, at de har det sidste, der skal til for at gå et ekstra mil, der skal til for at kunne kalde sig mester. Lazio, de faldt igennem. Inter, de har måske været vores diametrale modsætning. Vi har ikke spillet godt, men det har de så sandelig heller ikke. Men de har så været heldige at få resultaterne. De har vundet alle de her 1-0 sejre. Men de så senere hen begynder så at komme i nogle problemer. Og jeg tror ikke, at det er noget, som der kommer til at vende helt vildt meget for dem. Milan tror jeg heller ikke så meget på, hvis jeg skal være helt ærlig. Men jeg tror på, at vi godt kan overhale dem indenom. Hvornår er det så, vi skal tage det her afgørende ryg? Fordi efter hver kamp, så står jeg og tænker, nu er den der, nu skal den bare være der. Men den har ikke været der. Vores resultater har været meget sådan skuffende. Nu har vi jo så vundet for første gang i denne sæson 2 CA-kamp i træk. Det er vel ved at være sidste chance nu. Vi kan jo ikke dumme os meget mere. Nej, vi kan ikke dumme os meget mere, helt klart. Jeg tror som sagt også, at nu her på lørdag, kampen mod Milan, at den bliver meget vigtig. Ikke kun fordi det betyder, jamen så har vi vundet 3 på stribe, men også fordi så har man vundet over en stor rival. Og lige nu tror jeg, at mange af Juves problemer, de ligger naturligvis i, at spillerne de ikke rigtig har fundet hinanden endnu, samt alle de taktiske problemer, som vi tidligere snakker om. Men den ligger også mentalt. Den ligger i, at nu har det gået galt, og den her modgang, den har vi måske ikke lige været helt så vant til i lang tid. Og de nye spillere, der er kommet til klubben, de har nok heller ikke regnet med, at tingene skulle gå så svært, som de gjort. De har nok regnet med, nu skal vi bare ind, og så er vi konger, nu spiller vi for Juventus, så kører det bare. Og det gjorde det ikke. Men i og med, at vi begynder at vinde nogle flere sejre nu her, så tror jeg på, at de nok lige så stille og roligt skal vågne lidt op. Og få lidt mere blod på tanden. Og jeg tror som sagt, at nu på lørdag, hvis vi vinder den kamp, så begynder det muligvis at se rigtig, rigtig godt ud. Bare lige ganske kort, hvordan tror du, Allegri griber kampmanden mod Milan her på lørdag? Jeg tror umiddelbart, jeg mener, at Pereira han er tilbage fra skade. Og hvis han er, så kunne jeg godt forestille mig, at han stiller op med en 4-3-1-2. Men nu må vi se, altså der er jo lidt nogle forskellige spørgsmålstegn nu. Altså som sagt, Lichtsteiner og Buffon, de er tvivlsomme. Og Cáceres, han har sågar også en lille skavank. Så der fremt, at Lichtsteiner og Cáceres de er ude, så bliver det nok en 4-3-3 med Barzagli ude på højre kanten, og så med Cuadrado op foran, og så Morata som kant også, desværre. det er ikke lige noget, jeg er så stor fan af. Nej. Men det er svært at sige på nuværende tidspunkt. Hvis vi lige skal runde Allegri, så har vi fået et spørgsmål fra Facebook af. Og Paul, hvis nu Juventus går ud og fyrer Allegri, hvem er det så i ledelsen, som har haft det sidste ord? Er det præsident Agnelli? Hvem er det, der tager den beslutning? Jamen det er selvfølgelig et samarbejde i ledelsen mellem både Marotta og Nedved og Agnelli også. Men der er ingen tvivl om, at vedkommende, der trykker på knappen, det er Agnelli i samråd med sin bestyrelse. Her til allersidst, så skal vi tage lidt kig på januars transfermarked. Der har været et spørgsmål, faktisk rigtig mange spørgsmål fra en Facebook-bruger, som hedder Jesper Kirk. En af de ting, som man har spurgt ind omkring, det er, om det hjælper at åbne tegnbogen på vid gab i januars transfermarked. Og det er jo også noget, som mange fans mener er løsning. Jeg har vist tidligere ytret, at jeg ikke er ubetinget tilhænger af, at man åbner tegnebogen stort og punker ud, fordi det kapløb, der er nogle væsentligt større klubber i Europa, som man taber det til. Man er simpelthen nødt til at gebære sig rigtigt på transfermarkedet, for uanset om man hedder Juventus eller hvad man hedder, så er man stadigvæk en klub i Serie A, som rent kommercielt er i krise, og der er man også bare nødt til at sige, at de bedste spillere, dem kan man ikke umiddelbart gå ud og konkurrere med og købe. Så et er, om viljen er der til, det er den ikke i forhold til den strategi, som Juventus har. Jamen, man har brugt rigtig mange penge på en Dybala, men han holder også i rigtig mange år og har en rigtig god gensalgsværdi. Hans værdi, den er jo nærmest kun i forhold til de præstationer, han allerede har lagt, ikke? Men det vil være den slags spillere, som man går ud og fisker efter, eventuelt eksempelvis en Lavezzi, som er uden kontrakt. Han er jo sådan en typisk Marotta-projekt,
hvor han ser en eller anden stjerne i at bringe ham tilbage til CA, så han kan blomstre igen. Måske ikke. Men jeg tror desværre ikke, at man kommer til at se Juventus gå ud og bruge penge på den måde i og til at hente en stjernespiller, fordi det er økonomien stadigvæk ikke der. Kommer der muligvis til at ske noget, tror jeg. Vi har det jo således en situation, at på vores højre bak, der har vi i sæsonen indtil videre været hårdt ramt. Marcin Cáceres, han har været ude i kulden som følge af den ballade, der var med hans biluheld og splitkørsel. Og så videre med, så har han også været ramt af skader, så ham har vi ikke rigtig kunne gøre så meget brug af nu. Og vi har også Stefan Lichtsteiner, der har været udsat for en slem periode med hjerteproblemer, og så er kommet gennem en operation der. Og det, altså vi er virkelig hårdt ramt på den position, og vi har haft Barzagli ude at spille på den højre bak der nogle gange nu efterhånden, og jeg tror lidt, at Marotta Company, de er på udkig efter en ny mand til den plads. Simi Vasejko, han har jo flere gange været nævnt fra Sassuolo. Dog så Sassuolos sportsdirektør har været ude og udtale, at de vil ikke sælge nogen i januar overhovedet, men altså lurer mig ikke, at det måske kunne være til at lokke ham til klubben. Det ligger sådan lidt skrevet i stjernerne, synes jeg, at han er Juves nye mand, og de har også udtalt, at der er interesse for både Juventus og Napoli, så det kunne sagtens være, at vi så ham muligvis allerede til januar. Udover højrebakken, hvor tror du så, at Juventus kunne finde på at købe nye spillere til? Jamen altså, jeg tror umiddelbart, at det er fokuspunktet. Paul han nævnte naturligvis Lavezzi, og det kunne godt komme til at manifestere sig, især taget i betragtning af, at Simone Sasa, han rygtes væk igen på en lejeaftale til, jeg tror det er til Norwich sidste gang jeg hørte noget. Og ja, men altså, det kunne godt lade til, at der kom en eller anden form for omrokering deroppe i angrebet, muligvis. Trequartista-rollen, den er også lidt et åbent spørgsmål nu, fordi Henrik Andersen har ikke rigtig Allegris tiltro, og jamen det var jo lidt Marottas opfindelse, at det var ham, der skulle ind lige på sidste dagen, og hvis der endelig skulle en ny Trequartista ind, det ville selvfølgelig tage en del tilvænning for den her person midt inde i sæsonen og det hele, men Saponara, han har jo været nævnt fra Empoli, men Empoli har så været ude og udtale, at han vil lige heller ikke sælge før til sommer, så den er også lidt tricky. Jeg ved, der var en bruger inde på forum, Martin Mundi Pedersen, der nævnte Vasquez fra Palermo, som også er et oplagt bud, men jeg tror heller ikke, at han bliver solgt allerede et halvt år efter, at den gale Samborini, han lige har solgt til os, hans lille unge prodigy. Så det kan godt være, at vi bliver nødt til at se lidt langt efter en ny Trequartista før til sommer, men jeg kunne godt forestille mig, at der sker et eller andet, fordi der er ingen tiltro til Hernanes og spille en hel sæson kun med Pereira op som Trequartista. Det er sådan lidt, ja, jeg tror godt, det kunne komme til at ske et eller andet. Det blev det sidste ord i denne omgang. Vi er desværre nået til vejs ende i vores podcast. Jeg vil sige stort tak til Paul og Jimmy. Det var en fornøjelse. Husk, at I lytter også kan hente den her podcast nede via iTunes. Og som altid, så hører vi gerne ris, ros og forslag til forbedringer. Tak for denne gang.